Kom, prøv at se, hvad de der piger laver, mand. Hvad sker der med lol, mand? Ej, nu. Fuck! Fuck, hvad er det? Er jo altid gyse der! Lad mig komme ud! Fuck! Altså... Nej! Nej! Nej, lige når de åbner skabet, skal man. Okay. Nej, det skal jeg. Jeg kan ikke det. Jeg har jo ikke katten fra i går. Hvad er det? Fuck, det var altså gyser, det der. Helt hvad er det, mand? Vent, jeg ser ordentligt. Er der ikke nogen, der har blitz eller noget? Yes. Hvad med her? Hvad med her? Nej, vent, vi prøver at lyse op i loftet. Måske er der noget. Nej, der er ikke en skid. Fuck! Fuck, det var gyser. Der er ikke noget her. Tilsynet, var der noget? Nej, jeg kunne altså ikke se Åh, noget. det der sker igen.